Ekstrabladet Skolefodbold TV var taget til kvartfinalerne mellem pigerne fra Agerbæk Skole og Toftegårdsskolen. Vi talte med en skuffet Clara fra Toftegård efter kampen. Vi er færdige med Ekstrabladet Skolefodbold nu, og det er jo sådan, når kampen er afgørs, så er der altid et elve og der er skurke. Og du står lidt med en skurkehold nu. Ja, det gør. Hvordan var det at skulle ned og starte det sidste samlingsvagt der? Man var meget nervøs. Ja. Også fordi man vidste, at hvis man brændte, så var det ligesom færdigt. Hvad tænkte du, da du gik derned af? Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Det hele kørte bare rundt i hovedet på en, og man var bare sådan... Man skulle fandme bare brænde, eller vinde, eller score havde det. Ja, ja. Fordi altså, hvad ville alle de andre tænke om en, og så ville vi bare tabe, men... Og hvad så, da du så, at målmanden hun tog din bold? Så blev jeg ret ked af det. Det var nederlag. Hvorfor er det, at de ikke kan afgøre kampen i indefraldsvaret? Altså, vi har også en del slag, eller vi har et par chancer. Rigtig gode chancer, som den ene er så desværre outside. Men jeg synes også, at de andre de spiller rigtig godt og får presset meget ned i vores halvdel. Men jeg ved ikke, hvad det var, der skete, at de sidste millimeter ikke lige kom ind for bolden.